velkommen til denne video. I dag der spiller jeg sammen med min ven Lukas. Hvad skal du spille i dag, Lukas? Let's go, my boy. Hvad fanden, du har bare alt. jeg har bare glas og en fucking Nokia, og du har bare alt muligt andet. Og der kommer et skab foran mig, der kommer ikke noget foran dig. Altså, den hænger stadig. det sidder stadig der, hvor den skal være. Kan jeg kigge på mit ur? Nej. Der døde vi. Ej, vi døde her lige. Skal vi herned? Jeg tager herned. Nej. Nå, ja. Lukas, jeg vil med dig. Hvad på mig? Ja, for Silvan. Jeg er oppe i Lukas. Hold nu kæft. Og der er en raft. Så sprang den i luften. Ej. Okay. Man kan forbruge alt det der, ikke? Og den her. Ja. Det er faktisk rigtigt. Ja, jeg tror faktisk, vi skal have den der hugget ting, og så kan vi bagefter bygge op til et shelter. Ja. Og det der i starten, den der, ja. Yes. Vi kan jo altid tage den med os over alle. Spil. Ja, okay. Alt på Markerland. Hihi. Så for helvede, Lukas, nu vågner vi op. Ja. Nej, bro, vi skal jo lige have alle tingene. Yes, du kan det bare. Open. Hvad fanden? Lukas, hvor fanden har vi ikke kigget den her før? Bro, der passer alt muligt herinde. Jeg har en kigger nu. Havde du? Ja, for helvede. Hey, Lukas, du skal have et kompas. Her, Lukas. Der er tun! Du har beholdt tun og kompas. Okay. Fuck. Jeg tror så ikke. Sådan der. Der er en sten. Jeg crafter lige. Nej. Jeg har craftet nu. Jeg har craftet en sten nu. Jeg dræber lige det her træ. Hvor lang tid kan jeg lige tage for at dræbe den her? Sådan her, Lukas. Nej. Jeg mangler reb. Og der er kokosnød her. Let's go. Come on. Og Lukas, der er kokonødder. Man kan tage kokonødderne. Jeg har 2 kokonødder nu. Ja. Du har sgu da også taget en af de svære træer. Prøv at se det her, Lukas. Det her ikke godt. Det tager sådan 1 milliard år. Hvordan kan man bruge? Så Lukas, jeg har grenforsamlinger. Kan du se? Ja, prøv at se. Jeg har lige brugt dem. Hvad fanden er det her?
Er det til bål? Ja. Kan man hugge sten? Jo, det kan jeg. Yes. Ja, 4 blade og så. Og jeg kan lave bål. Campfire. Skal jeg det? Blade? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, du skal hugge dem. Ja, det skal du også. Jeg er i gang med at hugge blade. Skal jeg bare lave den? Jeg har hugget blade. Er det ikke det der hus-agtigt? Nå ja. Jeg giver 5 op på den her. Lukas, du kan få mine blade. Nej, dem tog du. Jeg tog coconut. Så kan jeg bruge en coconut til. Et mere. Så har jeg nogle blade. Sådan her. Jeg tror jeg har bladet til dig, Lukas. Okay. Jeg tror fandme ikke, det er de samme blade. Er det? Er det ikke? Nej, så dropper jeg også. Sygt. Jeg tror, jeg har fundet citron. Jeg skal lige hurtigt nu. Det ved jeg fandme ikke. Jeg skal lige hurtigt nu. Lukas, hvordan fanden kunne du drikke coconutten? Ja. Er den så ødelagt? Okay, det gør jeg. Så, okay. Ja. Så tager jeg den her. Yes. Sådan her. Let's go. Nej, ja, hvorfor ikke? Kan man smadre den der båd? Og der er en krabbe. Dø. Jeg kan pikke den op. De der lille små lille ting, dem skal man fandme passe på. Det ved jeg fandme ikke. Nej, jeg har ikke taget på den. Og der er tun her! Og bandage! Jeg dropper fandme lige tingene. Er metal vigtigt? Vi skal have tun.
okay, det må jeg ikke. Jeg sidder bare ned. Også. Krabbe, jeg sender dig fandme fri. Det skal du være glad for. Fri. Du er fri nu. Nej, her Krabbe er med os. Hold kæft, jeg har ikke noget hoved. Se, Lukas, krabben den viber. Er den der far? Eller vi kan også sætte den ud til den derovre. Hej Rasmus. Han laver det. Hvad? Hvordan er vi det? Okay. Hvad fanden hedder det? Sådan et spil, for helvede, jeg kan ikke komme op. Lukas, hvordan er det nu, man kommer op? Nå. Det er sådan et spil, hvor man skal overleve. Nej, lad være. Ja. Det er en, der hedder Rasmus. Ja. Hvad? En træfork. Det har jeg ikke. Okay. Og jeg dropper lige alt det her. Kan man? Jeg har en træfork, Lukas. Hvor fanden kan jeg bruge den? Kan jeg dræbe hajen med den? Dræbe den der fisk. Kæft, hvor jeg er dårlig aim. Hvad fanden her? Jeg har fisk, Lukas. Hej. Fuck off. Ja, for helvede. Den bider mig. Hvad fanden er dens problem? Hvad er dens problem? Jeg dør, Lukas. Jeg døde. Ikke. Jeg blev bidt. Men jeg har 2 fisk. Eller jeg har faktisk 1. Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke komme op. Jeg er det helt... Den her. Hvad fanden skal jeg så? Bare æde den. Se, Lukas, jeg har en fisk. Ja. Den er... Nej, jeg har ikke nogen effekter. Lukas, jeg har også den her fisk. Hvad kan jeg gøre med den? Jeg har en laks. Så er det bare æder. Jeg læste nok rigtigt. Ja. Okay. Lukas, jeg er med dig. Jeg åbner den dør. Au. Er der? Sygt. Ja. Lukas! Jeg har gas! Nej, hvad fanden hedder det? Lukas, kom op. Jeg har helium, eller hvad fanden det hedder. Lukas, jeg kan holde under vandet. Hey. Hvad fanden får jeg den i munden?
Ind i munden. Ind i munden. Ind i munden. Nej, ind i munden. Og det er min ven Rasmus nu. Jeg går lige ned. Sådan. Au. Kom nu ned. Jeg kan ikke gå ned. Så stop. Ned. Sådan der. Kan jeg gå derned? Skynd dig op. Kom nu. Nej, jeg dør fandme. Lukas, jeg kan lave en kniv nu. Jeg dør fandme. Lukas, jeg kan lave en kniv. Nej, det kan jeg. Jo, det burde jeg kunne. Nej, jeg har ikke greb. Lukas, hvad er det her? Kan jeg måle dig? Jeg ved fandme ikke. Lukas, jeg skal snart til at slukke. Er du? Næh. Jeg har en flaggun. Ja. Nej. Du kan have en flaggun. Skal jeg prøve at bruge den? Oh shit, jeg dør. Ja. Jeg har fandme op filmet i 17 minutter. Nå. Lukas, tror du det bliver anden lige nu? Så kan det være, at vi kan spille senere. Bliver vi så her, Lukas, senere? Nej, så slår jeg bare lige min åben. Jeg kan ikke komme op. Nej, ja, det er fint. Vi ses, Lukas. Hej. Og ses. YouTube, hej.